Hej YouTube! Det her det er del 2 af Quarry bygning. Woo! Her Sheila, hvor er du henne? Ja, det her. Ja, hvad fanden? Du skubber til mig, din gay. Her Sheila, her er dit glas. Hvad er det fint? Nej, ikke nu. Okay. Her kan vi se, hvor langt vi er nået. Så skal vi have sorteringssystemer. Det kommer til at tage lidt tid. Lidt, ja. Nå, jeg vil begynde at bygge tag på. Hvorfor fanden vil du bygge tag på en quarry? Fordi at så ændrer på den. Eller sådan noget. Ja, det kan de jo også bare gøre her. Så. Nej, jeg vil bygge tag på kun herovre med quarryen. Det ved jeg ikke. Jeg synes bare, der skal tag på med quarry. Okay. Sheila, hvornår laver vi det der sortering og alt det der? Er det transportpipe? Ja. Sheila, vi sætter den bare igennem væggen. Ja, det er det. Det er så ting. Vi har sgu da en geothermal. Ja, BM, det var den vi fyldte op. Ja, har vi stadig power i den? Ja, den er fuld power, vi har ikke engang brugt den. Og hvor er vores jetpacks, PM? Den må jeg ikke lade endnu. Så kom i gang. Skal jeg gå i gang med at lave dem? Ja. Vi har fundet rubber. Wood. Ja, det fandt jeg. Det fandt jeg mega mange af, så jeg... Flere stacks. Skal jeg hjælpe med det der, Sheila? Godt. Først så skal jeg bruge fatbooks. Nej, bedre. Nå. Sheila? Ja. Godt, du er afsted. Nej, bedre. Nå. Jeg holder lige øje på min race nu. Jeg kunne også lave en skralder, Sheila. Jeg kunne lave en skraldespand, sådan at man smed sine ting på det der... Har vi nogen kopperkage? Nej, det skal du selv lave. BM, jeg har lidt powerkabler. Jeg går lige ind og finder nogle. Ja, bare den noget. Ja, jeg har 8. Godt, tak. Så kom med dem. Nej, jeg kondenser. Kom with it. Ja. Jeg skal have en forstærkelse. Den øverste kondenser. Ja, den øverste. Hvad? Nej, det kan man ikke. Nej, den har ingen NFC. Ja, jeg skal nok. Fuck, hvad nu? NFC-skilter. Ja, kommer der også senere. Kan du bare give BM tingene, så laver vi den. Ikke bare lave det der med at sortere det. Nej, giv bare nogle ting, så laver BM. BM laver. Jeg har allerede lavet det. Jamen, der er jo det der rundt om det gule. Redstone. Hvis det ikke starter. Nå, så start. Nå, har vi ingen redstone. Hvornår begynder den så, Sheila? Der skal jo nok strøm til, skal der ikke? BM, kan man ikke sætte vores geothermal generator til? Jo, vi skal bare have nogle kabler, en masse kabler. Jeg har transportpipe. Nå, nu får jeg ud af det.
Hvad for nogle kabler? Lol. Hvor meget stik, har vi meget stik i racen? Nej, faktisk ikke. Har vi noget overhovedet? Nej. Hvad? Nej. Hvad var det? Det er fordi den der, den skal være der. Den vil blive smagere. Har vi ikke noget stik i racen overhovedet? Kræd, lov mig lige en af de der pipes. Lol, hvad var det, du satte der i Det stedet er sorteringen. Nå, og så skal der være den der. Nej, der skal jeg ikke. Jo, det skal. Vi er nødt til at bruge... Vi skal have noget stik i racen. Ja, så skaff noget, BM. Du kan ikke bare sige til os, at vi skal skaffe. Hvordan ud af det her? Hvad? Hvordan kommer vi ud af det her? Her, BM. Jeg har et stykke sticky razor. Og tak. Det er også kun det, vi skal bruge. Nej, jeg kondenser lige. Jeg er nok i atomsmart. Hvornår begynder den at virke, Silla? Det er sådan, jeg har gjort Lad være med at tage det ud. det. Nej. Er det nok, BM? Jeg kan ikke se noget. Det kan også være, at vi kan sætte noget lys derinde. Ja, det er nok. Vi laver bare lige lidt mere. Og så skal vi, så går jeg op med, så skal jeg også bruge en masse. BM, du ved ikke, at BM, jeg har 10 tungsten. I BM. BM. Hvad? Okay, prøv lige at vent lige med, har du puttet kul i hvad for en? Den øverste, godt, så er du klar? Klar. Der. YouTube, vi kan ikke få Crowin til at virke. Hvis I kan finde ud af det, så må I gerne skrive. Så bliver vi meget taknemmelige. Så får I IP'en, og så kan I komme ind og være med i fakken. Nej, vi skal bare have Skal vi nogle bare... kabler kørt over. Fordi vi skal bruge, den skal bruge strøm. Hvordan er det, vi får rubber? Jamen det er ved at brænde noget stik i racen. Kom på se her. For helvede læg. Har vi noget stickration? Ja, jeg har en masse. Hvor er vi ved at brænde Prøv det? at se der. Se, man kan lave rubber boots. Ja. Hvad gør de egentlig? Det ved jeg ikke. I don't know. Okay, BM, jeg går op og henter noget... skal jeg hente 3 stacks kobber, fordi så kan vi få 3 stacks kobberkabler, når det er. Ja, det er fint. Jeg tager lige nu kul. Hvor har vi koblet? Hvad skal du bruge kul til? Jeg har en masse. Nej, men jeg har også noget på mig. BM, jeg tror det er lige før, at vi skal lave en del 3 af Quarrying. Det skal vi nok også. Hallo, hvor fuck har vi nu koblet? Der. Okay, YouTube. Så laver vi bare en del 3 også. Ses, YouTube. See ya, guys.